Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det mandag. Og som jeg godt kan se, så har jeg løbetøj på, og det er fordi, jeg ikke har været ude og løbe i alt for lang tid. Så nu har jeg taget løbetøj på som det første, så jeg ved, at jeg kommer afsted her til morgen klokken halv, lidt i 11 eller sådan noget, for jeg har ligget i min seng alt for lang tid. Jeg ved ikke, jeg har lidt krøller i dag, åbenbart. Det er faktisk den eneste plan, jeg har for i dag, og jeg vil gerne afsted. Jeg tror lige, jeg skal have et eller andet at spise og drikke, inden jeg tager afsted. Og så vil jeg nemlig gerne skynde mig afsted til at komme hjem, fordi jeg har nogle mails, jeg skal svare på inden dagen sådan er om altså arbejdsdagen. Og nogle fakturer, jeg skal have sendt. Så det er planen for i dag. Og så vil jeg også gerne fikse mit ansigt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg ligner. Hvis I følger med på min story, så har jeg nok set det, altså inde på Insta. Men jeg fik ryddet op i min makeup i går. Jeg smed sådan en hel pose ud med makeup. Jeg ikke har brugt de 1000 år. Og det er så lækkert. Og det er fordi, jeg fik sendt en masse, det er faktisk reklame, skal jeg så sige, men jeg fik sendt en masse makeup og makeupbørster fra Radiant. Nu kan jeg se det her mærke. Jeg fik sendt, altså de sendte så meget, jeg var helt i chok. Og alle de her børster, og så har de med andre børster, de ligger til tørre lige nu, fordi dem vaskede jeg. Men og så var jeg nødt til at rydde op, så jeg kunne have plads til det. Så det gjorde jeg, og jeg trængte så meget til det. Men ja, det var dejligt. Det var da bare skønt. Skønner. Ja, det gør jeg lige på igen. Okay. Det er ligesom om, at det er mig, der har ringet op eller sådan noget. Nå, men jeg har været ude at løbe 3 km, og der var virkelig dejligt. Jeg kunne løbe uden hals og disse, og det har jeg ikke kørt i lang tid. Så jeg kunne trække direkte luft. Så nu vil jeg gå i bad, og jeg tror ikke, det er det nødvendigt at vaske mit hår. Jeg vasker bare min krop. Er det ulækkert? Jeg går nok i bad i aften jo. So that's what I'm gonna do. Eller skulle jeg lige træne med de der elastikker, jeg har fået i fødselsdagsgave? Yeah. Okay, så nu er jeg træne med mine træningselastikker, jeg fik i fødselsdagsgave. Jeg tror, jeg tager medium. Jeg har fået trænet lidt ben med den her elastik, og mine ben syret. Så nu vil jeg tage et bad, og jeg tænker altså bare at vaske min krop. Jeg ved ikke, min mor sagde det ulækkert. Jeg skal alligevel i bad igen i aften, og jeg vil seriøst i bad, lige inden jeg gik i seng med mit hår. Så nu vasker jeg bare lige min krop, fordi det der er mest sweaty. Okay, så er jeg været i bad. Oh, nu skal jeg til at lægge noget makeup. Og jeg tænker, at jeg vil prøve noget af det makeup, som jeg fik i går på min story for Radiant. Fordi jeg fik altså så meget, jeg var helt i chok. En af tingene, det er en 24-hour cream, som med SPF 15 i faktisk. Som jeg prøvede i går aftes, fordi jeg bare lige skulle have sådan lidt moisturizer. Og den var så god. Min hud var så blød, og det var den også til at vågne. Så det vil jeg sige sig på. Jeg tænker ikke lave en helt sådan makeup tutorial. Fordi at det har jeg gjort i en video før. Den her creme vil jeg bare lige fortælle jer om. Den er virkelig god. Og jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg har fået en helt rød pande, efter jeg var ude at løbe. Og der var sol, men jeg tænker ikke, altså den korte tid, jeg var ude. Men når jeg trykker sådan her på min pande, så bliver det hvidt, som om jeg har fået sol. Okay, og jeg har fået så mange nye børster. Se, det her det er alle mine gamle børster. Og jeg smed også sådan cirka halvdelen ud i går. Med alle mine gamle, som jeg lige vaskede. Og så fik jeg alle de her, og så en beauty blender. Men nu vil jeg lægge noget makeup, og så kan vi se det endelige resultat lige om lidt. Jeg er færdig med makeup, og jeg har faktisk lavet et full face radiant makeup, bortset fra mascara. Fordi jeg lige har åbnet en ny, så jeg ikke lige lyst til at åbne endnu en. Og så lige en lipgloss, jeg havde. Men ellers, og prøv lige se. Jeg rørte næsten ikke selve highlighteren med min makeup børste, men prøv lige se. Det er faktisk crazy. Det er en sindssyg highlighter, jeg skal lige vise jer den. Den ser sådan her ud, og så hedder den Strobing 01 Golden Globe. Nej, Golden Glow, ikke Golden Globe. Den er crazy, den er faktisk så flot. Nu vil jeg fikse mit hår, og så vil jeg få noget tøj på. Okay, jeg har fået tøj på. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg føler mig
grim i dag til underlivet. Jeg ved ikke, hvad. Jeg tror, det er fordi, at jeg trænger til at få noget silberbrune på. Fordi det har jeg ikke taget på i alt for lang tid, og så ser jeg underlivet. Når jeg sådan er min rigtige farve, kender jeg det? Det er bare fordi, jeg er blevet vant til, at jeg er brun. Men nu er vi lige hvide i dag. Det er også okay. Men jeans fra Levi's. Og så har jeg den her trøje på indenunder, som er fra Melissa Bensons kollektion med Naked. Og en vest, som er fra Safo. Safful. Og Bumle Piver, jeg ved ikke hvorfor. Bumle? Nå. Fordi her, min mor sidder og arbejder inde på kontoret. Og han vil lige så gerne ind til mor. Til vi spørger, om du må. Må Bumle komme ind? Jo, var det bare der, du ville hen? Lunchtime. Klokken den er altså 20:01 nu. Jeg er altså så dårlig til at finde frokost, synes jeg. Men vi kigger i køleren. Om der er noget som helst egentlig. Knækbrød. Ej, jeg spiser også meget knækbrød. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Skal jeg google lunch ideas? Så kan man i hvert fald få lidt inspiration. Bagels, det har vi ikke. Med laks, jeg tror ikke, vi har laks. Har vi? Nej. Ej, det er alle mulige sådan lækre ting, hvor man skal have alt muligt. Det ser ellers sindssygt lækkert ud. Og så er det så at lave en pastaret, men pasta, det er bare heller ikke sådan helt vildt. Vildt sundt. Skal jeg bare lave noget pasta? Lav bare en lille smule pasta. Så har jeg tænkt mig, at jeg vil have grøntsagsbouillon i, så har vi kun oksebouillon. Så må det bare blive det. Og det pasta her, så kan det være verdens bedste pasta. Jeg har snakket om det før, man købte i Rema, og det ser sådan her ud. Og det er så godt. Så putter jeg lige bouillonen i først. Hvorfor laver jeg et tutorial på, hvordan man laver vildt simpel pasta? Okay, så har vi lavet en lille suppe. Så tager vi pasta. Vi må åbne den lige. Okay, jeg ender med at tilføje lidt tomater. Og så nogle krydderier og en lille chili ting, så den får lidt mere smag. Jeg tror så, at det er færdigt. Så må vi se, det ser lidt nasty ud. Men jeg prøver mig bare lidt frem. Det er nok meget lækkert. Okay, jeg har fået noget mad, og det ender faktisk med at se lækkert ud. Tada. Jeg putter lidt parmesan også på og peber. Så det vil jeg spise nu, og så vil jeg se lidt YouTube, fordi at min yndlings-YouTuber, eller en af dem, jeg ved faktisk ikke hvorfor, jeg elsker, altså min yndlings-YouTuber, det er nogle af mine yndlings. Det er Janni og Jon Olsen, deler Olsen. De er svensker, men de bor i Monaco og Marbella, og de filmer bare så godt, altså og redigerer, og jeg elsker at se det. Og så lever de også bare drømmelivet. De oplever det hver søndag. Men jeg ved ikke, hvorfor Janni hun ikke lige har. Så nu vil jeg se Jons video i hvert fald, og spise min pasta. Jeg skal lige smage egentlig. Lad os lige smage. Det er al dente. Og jeg kan godt lide, når det er helt blødt. Lidt spicy, selvom der er seriøst en af de der chili nogen i. Det kan jeg godt lave. Simpelt. Den er faktisk blevet 20:20, og jeg har bare lige siddet på min computer og fået styr på nogle ting. Svaret på nogle mails, sendt nogle fakturer, og så har jeg lige siddet og prøvet at få et overblik over min kalender. Og fundet ud af, at jeg faktisk skal vlogge mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag i den her uge. Og selvom det er sådan, det er uhyggeligt, at jeg elsker at vlogge, så er det bare nogle gange rart lige at have sådan en fridag indimellem, hvor man bare kan lave absolut ingenting. Selvom jeg ved godt, jeg laver ikke meget i vlogs sådan ellers, men jeg føler altid, at man skal lave sådan lidt. Jeg skal vlogge hver dag. Hele ugen. Men så er der så også gjort lidt forarbejde, eller hvad man kan sige. Så det er også. Og så er der sådan noget med, at nogle ting ikke kommer til at gå helt op med nogle samarbejder og sådan noget. Jeg kan godt lide at uploade hver anden dag. Og jeg er ikke sådan vildt meget for at uploade hver dag, fordi så føler jeg ikke, at der har været nok tid til at se den forrige vlog. Jeg vil jo ikke klage, hvis der er nogen af sådan mine yndlings-youtuber, der uploadede så meget. Så jeg håber, at det er okay med jer, at der kommer en masse videoer nu her. Men jeg kan fortælle jer, at I skal glæde jer sindssygt meget til den video, der kommer søndag. Det bliver sjovt. Men nu har jeg fundet ud af, hvad jeg skal lave. Hvad er der at lave? Men jeg skal i hvert fald lige have ryddet mit pasta op. Det er bare lidt tomater, der tilbage. Det ser ikke så lækkert ud. Og så jeg ser bare så underligt. Jeg ved ikke, om jeg ser mit hår op i en hestehale, eller hvad det er, jeg skal. Vi kunne køre en tur. Jeg har endnu ikke kørt selv helt alene i min bil. Det kunne være, at jeg skulle prøve det. Fordi i går på vejen fra sommerhus, så kørte min mor og far, eller min mig og min mor er faktisk lige forbi vaskehallen, fordi at, jeg vil gerne have den vasket, fordi den bliver sindssygt beskidt at være deroppe i sommerhuset. Og så holdt vi i kø, der var seriøst tre foran, og det er så rimelig lang tid en vaskehal. Så blev det endelig min tur, og så havde jeg ikke mit kort med, og min mor havde heller ikke kort med. I'm bored. Jeg er så klar til, at der seriøst snart bliver lukket op. Ellers skulle jeg sikkert have drukket en iskaffe. Jeg har ikke fået iskaffe i så lang tid.
Men jeg laver kun iskaffe med sødmælk eller med havremælk. Kunne være, jeg skulle forsøge at køre i Rema alene. Så vi køber vaske bil og køre i Rema? Det tror jeg faktisk, vi gør. Altså, jeg føler, at jeg er godt nok værd til ikke at tage jakke på. Fordi min outfit er bare lidt pænere sådan. Uden jakke. Jeg er lidt lige efter, fordi jeg har sådan en, sugekop, jeg kan sætte på vinduet, så min kamera kan ordentligt fast, men jeg kan ikke finde den. I må bare lige stå sådan, jeg ved ikke, jeg tror ikke, I kan stå der, mens jeg kører. Det går sikkert galt. Jeg vender bare lige tilbage. Det er heller ikke sådan vildt sjovt at se mig køre. Ej, jeg kan godt. I kan sagtens. Bare husk at lægge håndbremsen. Det er altså en god start. Tænder. Ligger håndbremsen helt ned. Jeg har også prøvet ikke at lægge den helt ned. Lad mig lige mærke. Ja, så ligger vi lige her væk. Indtil jeg er fremme ved vaskehallen, tror jeg, vi starter med. Kan jeg komme frem, og der ses verdens længeste kø. Men nu gør vi det. En ind i vaskehallen, og så er der tre biler foran mig. Det kommer til at tage lang tid, det her. Jeg er endelig kommet frem. Jeg kom ind i vaskehallen, der var seriøst. Altså, det tager lang tid, når der er fire foran dig i køen. Så er det bedre at bare lade være, tror jeg. Bliver vi vasket? Jeg håber, alle vinduerne er lukket ordentligt. Det bliver faktisk sjovt, når der er glas til, jeg ser. Og der er sådan to eller tre bag mig nu også. Jeg tror, det er fordi, der er godt vejr og sådan noget. Så tænker jeg, at nu kan de godt vaske deres bil. Fordi så bliver den forhåbentlig ikke sådan typisk igen. Lige med det samme. Jeg synes, det burde være billigere for bilvaskpersonen små biler, som en Fiat. Det burde være billigere. Den er halvt så stor nærmest. Nå, nu skal den bare tørres. Det var faktisk hurtigt. Det er det, jeg tager i budgetvasken. 80 kroner. Vi fremremer, og det var ikke sjovt. Det var lige ved at gå galt, føler jeg. Fordi jeg skulle ud på sådan en vej, hvor jeg skulle over i den anden bane, så jeg skulle vente. På to baner var frie, og der er sindssygt meget trafik, og nu har jeg taget en plads som... Det er fordi, Rema har lavet en fejl, tror jeg. De har sat handicapskiltet ved en ekstrem lille plads. Og så er de ikke sat det ved sådan en sindssygt stor plads. Så nu har jeg parkeret på den sindssygt store plads. Og så skynder jeg mig ind, og så håber jeg, at der ikke kommer nogen, som der har brug for den. I'm back. Jeg vil lige være glemt mundbind. Jeg tror ikke, jeg vil det handle i lang tid, faktisk. Fordi det er bare, jeg plejer at være stedet med mor og tage på en eller gangen. Men hvis I så med en vlog for noget tid siden, så jeg, at jeg købte nogle bolcher, fordi at jeg har altid sådan forbundet bolcher med bil. Fordi min far og far har altid haft bolcher i bilen. Så der købte jeg, hvad hedder det, en pakke bolcher til at have i bilen, men det er da jeg ikke har fået min egen nu. Og nu tror jeg næsten, den er tom, fordi den er i min mor og fars bil. Og de har snakket lidt. Så nu købte jeg en ny pakke. Jeg købte sådan lidt en blandet, selvom jeg tror bare, at det blå jeg ikke lige. Jeg købte den her pakke, og den skal være i min bil. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor. Mini, jeg er kommet til at købe hold kæft bolcher til min mor og fars bil. Jeg kører hjem. Endelig hjemme. Men så fik jeg da noget tid til at gå, kan man sige. Og nu skal jeg tage lidt iskaffe. Jeg har seriøst ikke fået iskaffe i alt for lang tid. Altså ikke hele vinterferien, så det er crazy. Jeg føler sådan ikke engang, at jeg behøver at vise jer, hvordan jeg laver den længere, fordi jeg har lavet den så mange gange. Men jeg lovede jer jo for altså start januar eller sådan noget, at jeg ville filme en video med alle mine yndlingsiskaffe, og jeg skal nok få det gjort. Så bare lige finde den rette dag. Og der skal jeg nok vise jer, hvordan jeg bruger maskinen også og sådan noget, hvis nu der er nogen af jer, der har en maskine. Og hvis I ikke har en maskine, så skal jeg også nok vise jer, hvordan man sagtens kan lave iskaffe uden sådan her maskine. Altså det har jeg jo gjort indtil, var det august, jeg fik den eller sådan noget. Og så fik jeg jo købt sødmælk. Det er altså bare det bedste. Det er ikke særlig sundt, men det er bare det bedste at lave iskaffe med sødmælk eller havremælk. Og så kommer jeg altså sirupen ned i overfugtende varme. Så jeg lige stille den på noget. Sådan der. Jeg kommer ned i espressoen, så sådan alt sukkeret kan opløse sig. Det kan det nemlig ikke, når det er koldt. Og jeg tror nemlig, jeg vil prøve den her. Hvad hedder det? Sirup. Jeg kan prøve før. Det er sådan en pure cane sugar. Så det er egentlig bare sukkersirup. Og så rører vi det lige rundt, så det kan opløse sig. Klar til den bedste del. Perfekt. Den ser god ud. Lad os smage, om den er god. Jeg køber alt mit sirup inde på Bevco, hedder det. Bevco. Det er sådan, det er faktisk en side med en masse sådan drinks til cocktails og sådan noget. Men de har alle siruper, som man også bruger til iskaffe. Men lad os smage. God. Fordi den smager ikke af... Det er bare en sød iskaffe. Det er faktisk lækkert på en måde. Men på en måde smager den også lidt af, som om der er karamelsirup i. Det smager faktisk virkelig godt. Helt cremet. Det er også bare, fordi jeg ikke har fået iskaffe i så lang tid. Gud ja, så kom der også lige, at Melvin Kakuse, han har fået opereret en hjernetumor ud. Så nu skal han ikke være... Det er så synd for ham for det første. Så nu skal han selvfølgelig ikke være vært på X-Factor. Men nu står der lige, at der er fundet en ny X-Factor-vært. Lad os se, hvem det er. Sjov, Lise Rønne, det er faktisk sjovt. Var hun ikke den første? Eller var en af de første, der var vært? Ved I, hvad jeg lige så tænker på? Men så ved jeg ikke, om det her har været en total nederen vlog. Men jeg føler alligevel, at jeg har snakket helt vildt meget. Og mange af jer kan godt lide snakkevlogs, og hvis jeg skulle filme resten af dagen, så ville jeg klippe meget af det her snak ud, der har været. Men så tænker jeg, fordi klokken den er
Den er 4:15. Hvis jeg gik i gang med at redigere den her vlog nu, så kunne den faktisk komme op sådan den var op i aften. Og jeg tror faktisk ret mange af jer også er aktive om, hvorfor jeg lige strukket halvdelen den herinde. Men også aktive om aftenen og så YouTube om aftenen. Det står lige overvejet, fordi hvad skal jeg ellers lave i dag? Jeg tror, det er det, vi gør. Jeg er så dårlig til at holde hunden og babyer og alt. Jeg se. Kan du sige hej til bloggen? Nå, du lulig er sjov. Nå, men lad os afslutte vloggen nu, så jeg ved ikke, om det er nederen. Fordi at, det, der sker i aften, der kan I bare gå ind i en anden vlog, og så kan I se, hvad der sker på min aften. Fordi at, det er det samme hver eneste aften. Hvis I sidder med her til, så gå ned og skriv iskaffe. Og noget, I også skal skrive, det er, om jeg udtaler iskaffe underligt. Fordi der er virkelig, eller ikke virkelig mange, men nogle gange så er der nogen, der skriver sådan iskaffe. Altså skriver en masse i. Som om, at jeg udtaler det underligt. Men jeg kan jo ikke sige iskaffe. Sige iskaffe. For jeg siger iskaffe. Jeg kan måske godt se det lidt. Er det nok, fordi jeg er fra Aarhus? Jeg ved det ikke. Aarhus. Iskaffe. Ah, no. Ikke engang fra Aarhus. Jeg bor uden for Aarhus. Hvis I har set med hertil, så gå ned og skriv iskaffe. Og så håber jeg bare, at I har klinet video, og det er okay, at den kommer op om aftenen. Fordi... Så håber jeg, at I har klinet video, og jeg har det rigtig godt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.